velkommen til Sky News Padden Edition. Lige nu holder Skywalk Audition her i baggrunden. De har forsøgt at beskrive, hvad Skywalk er selv, og det er ikke lykkedes for dem indtil videre. De er super dårlige med ord. Som du ser, så har de fået en ind, som prøver på at beskrive, hvad Skywalk er ved hjælp af en cykel. Det går mildt sagt ikke særlig godt, og man kan ikke bruge cykel som en metafor. Det er en elendig idé. Ja, de kommer ikke så langt med det her. Det er nu, altså, hvordan beskriver man essensen af en kirke, eller en gruppe, en familie af unge, som rækker ud med Guds grænseløse kærlighed for at hjælpe andre unge med at vokse i tro? Altså, hvordan beskriver man det? Det er en umulig vision. Jeg vil gerne beskrive det, som der er en brændende ild. Okay. Beskriv det med ild. Det er jo dumt, altså. Det kan jo ikke lade sig gøre. Det er... Flammen bliver større og større. Altså, come on. Nu er der ild over det hele. Alarmen går snart i gang garanteret. Det er umulig mission, det her. Det er dumt til at fejle. Over and out. Jamen altså, den følelse, jeg har inde i, den er simpelthen fantastisk lige nu. Jeg har gået hele ugen og arbejdet mig frem til det her kæmpe øjeblik i mit liv. Det er simpelthen, jeg har fundet det eneste jeg vil lige nu. Og jeg lå i går aftes og tænkte på det simpelthen så intenst. Åh ja, det er lige en quickie. Det er okay. Så jeg synes ikke, vi kan gøre andet end gå lige på hårdt, og så gør det. Så ja. Så en lille break. Simpelthen fantastisk. Nej! Nej, det må jeg sige undskyld. Det er selvfølgelig mig, der har taget fejl af, hvad hulen lige er, at break er for noget. Break, det er jo selvfølgelig slet ikke noget at gøre med at tage en slapper. Det er en masse grupper, der samler sig ud på skolerne rundt omkring. Så deler de bare Guds ord sammen med hinanden og prøver at sprede Guds kærlighed til dem, de går i klasse med. Så. Det er lidt uprofessionelt at tro, at det er at holde en pause, ikke? Så videre til næste indslag, synes jeg. Så undskyld. Her i august, den 16. til 19. oktober, så holder Skywalk og en masse andre kirker en kæmpe konference for unge kristne her i Randers, som hedder Brighter. Og nej, det er ikke en konference for tidligere pyromaner. Det er en konference, hvor vi sammen, kristne over hele landet, de mødes her i Nellemann bygningen, hvor Skywalk de holder til. Og jeg tror det var 4 dage, hvor vi er sammen, bliver virkelig inspireret til at burn videre, der hvor vi er fra de forskellige dele af landet. Så følg med i det, og kom endelig Hymns from Nineveh, hvis I kender dem. De kommer også og spiller. Det er torsdag aften. Og der kan jeg også købe billetter. Så I kan bare se meget mere på brighter.dk. Og så håber jeg, at vi ses. Peace out. Rasmus. Kasper. Gamle dreng. Hvad skal du høre her? Ja, hvad så? Jeg ved jo godt, om tirsdagen spiller jeg golf. Ja, det er klart. Som jeg altid gør. Ja. Tirsdag, det er golfdag. Det er onsdag også. Og torsdag. Ja, det er selvfølgelig det er ræben. Så alle dage er golfdag. Ja, det er godt. Men det er en speciel dag. Og det, der skete i tirsdags. Mm-hmm. Jeg har simpelthen glemt det. Er det en skandale? Det er en skandale. Jamen, jamen altså, du ved godt, hvem Christian er, ikke også? Jo, det er ham bumsen, der bærer dine ting. Det er din caddy, som der, man kalder ham. Ham der er en ja. Ja, ja. Men altså, det der sker med ham, det er, jeg har været ved det tredje hul. Ja. Og så skal vi til over på den anden side. Ja, det er den der 2 kilometers gang der, hvis man ikke har ja, det er klart. Ja. Men ved du, hvad Christian han gør? Nej. Han hopper op i min golfvogn. Det er løgn. Det er rigtigt. Jeg har aldrig blevet så skræmt i mit liv. Hvad gjorde du? Jamen, gav han blev en lussing. Ja, det er klart. Men en gentleman's lussing, ikke også? Selvfølgelig. Skal det ikke røre ved ham? Nej, det er klart. Men ved du ikke, hvornår han har været bedre? Sandsynligvis ikke i dag i hvert fald. Nej. Det var også det, jeg tænkte. Så det bliver jeg nødt til at gøre. Det var forfærdeligt. Yeah. Det udlader din dag, gjorde det ikke det? Det gjorde det. Så fik du lidt rosé, da du kom hjem. Ja, det er sandt. Så det. Ja. Ja, nu skal du høre den næste skandal. Hvad for en? Prøv at jeg siger 2 ting. Fodbold, forfærdelig sport. Ja. Det andet, charity. Og give ting væk. Nej, nu. Ja. Ja, ja. Det. Og det er sammen. Det er 2 ting Nej. Sammen. Jo, det er det. Det bliver kan afholdt man ikke. Af... Det er noget med Star Wars, der afholder det. Ja. Skywalk. Nå. Ja. Okay. Det er vist en flok socialister, der render rundt ned i Nellemann. Okay, ja. Yeah. Ja. Dem uden penge? Ja, det er dem. Ja. Altså, de er jo fra Randers, ikke også? Ja, selvfølgelig. Ja.
Men konceptet er, at alle kan være med. Nej. Alle og enhver. Det, nej. Jo jo, den er god nok. Så vi kommer til at kunne kigge... Ej, det er selvfølgelig rigtigt. Det er jo altid sjovt at se på bumser, der slåsser med hinanden. Ja, det har en underholdningsværdi. Ja, ja. Ja, ja. Men selvfølgelig ikke, for hvis man selv er i den samme klasse jo. Det, altså, det kan man... Ja, det er klart. Så kommer de for spillet jo. Det er jo ikke sjovt. Vi kommer for underholdning. Nej. Hvis vi kommer. Vi kunne også... Altså, det er november, så vi kunne bare tage over på jagten. Ja, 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 ja. Jeg elsker, når det er koldt at vide på jagten. Ja, det er dejligt. Ja, okay. Jamen altså, november siger du. Skal vi gøre det gerne, dreng? Vi gør det. Dejligt. Det synes jeg. Det skal vi gøre. Og for jer, som ikke lige fik fat på det, så var det Charity Cup, det handlede om, som er en af Danmarks største indendørs fodboldturneringer, som Skarvok de afholder her i november, hvor alt overskud det går til velgørenhed. Så tilmeld jer på Skarvoks hjemmeside, og det koster 250 kroner på hold. Så I må ellers have en fantastisk aften, og vi ses ude i caféen.